Okay, det er det første forsøg på at lave en solafskærmning fra Revit til Grasshopper. Jeg er igennem det plugin, der hedder Chameleon, lavet det her plugin, der hedder GBXML Importer, hvor vi får latitude og longitude ind, vi putter op i Ladybug, som giver os en sunpath, og vi får så vi også vinduerne fra vores Revit-models facade, eller alle åbninger. Og vi har vores sunpath her. Fra sunpathen laver vi, vi vælger vindue ud, vi arbejder med, og så fra sunpathen tager vi de rays, der rammer det vindue, og vi ser så, hvis vi så prøver på at lave en form for afskærmning, der blokerer mest muligt af de rays, inden de når ind i vinduet, så vi ser deres intersections med den solopskærmning, vi har herinde, som vi så kan justere på forskellige måder, og nu har vi lavet to den her gang. Og så kører det igennem en evolution solver, som så finder ud af, hvordan finder ud af maksimum, hvor skal den placeres, hvis der skal være maksimum blokeringer i forhold til sollys. Problemet med den opsætning er, at man kan sige, at den er meget direkte, og ideen var at holde det hele ind i Grasshopper, således man kunne arbejde med det og få en forståelse for det. Men problemet det kommer lidt i, når vi begynder at kigge på de andre parametre, der er i forhold til solopskærmningen. Det vil sige, hvad vi ser i forhold til den generelle dagslysfaktor ind i bygningen, i forhold til rummens størrelser. Så i næste forsøg vil vi prøve at arbejde med, hvad vi kan få filen over Ecotec til en lidt mere specifik analyse af rummet. Både dagslysfaktor og direkte sollys. Og så vil vi give det mulighed for at lave en eller anden form for størrelse i solopskærmen, hvis så ligger over i Ecotec igen. Bagefter er det så videre på at optimere på den måde. Så det var første forsøg. Tak for den gang.